Tak skal I have. Tak skal I have. Jeg måtte også lige teste. Hvor er det? Ja, lige herovre. Nej, du tør. Og lige en så herovre. Du skal ikke være tæt. Nej, kigge lige. Hvis I starter, jeg var meget, så er det fint. Tak. Og her. Tak. Har I lige et par stykker til her? Tak. Ja. Tak. Og lige herovre. Ja. Tak. Er det datteren? Ja. Og herovre? Ja. Tak. Tak. Det var så fint. Tak. Hvad er lige det, du skal tage? Tak. Og her? Nu må vi jo den kolde tid i løbet.